Hallo, jeg vil lige gennemgå sådan en blogindlæg her, og hvad jeg oplever inden for selve bloggen, og så bare lige give en forklaring. Så når man sidder og kigger på det her ude, så ser det jo alt sammen fornuftigt ud, rigtig langt hen ad vejen. Men når man så er inde i backend her, der vil du se, at den fortæller, at der er sket noget uventet, og det er typisk fordi der ligger gammel HTML-kode som den ligesom ikke rigtig kan læse fra gammel editor til ny editor. Ja, det er der ikke så meget, vi sådan set kan gøre ved. Så når det er, man sidder og kigger ned igennem det her, og jeg trykker forsøg gendannelse, så siger den, jamen allerede her, efter billedet, der har vi et problem. Så jeg gør det, jeg arbejder i 2 vinduer. Så tager jeg det her, vi har her. Jeg skal ned på næste linje. Det kan faktisk godt drille, når man kun har et billede. Så jeg laver lige sådan. Og sådan der. Nu har jeg et nyt her. Man kan også bare slette det hele og så kopiere det her med. Men så tager jeg simpelthen bare kopier. Kopier. Og der tager den altså også jeres mellemrum med og det hele. Ind med det. Så tjekker jeg lige. Okay, den har fjernet nogle af jeres mellemrum. Det gør mig jo glad. Så søger jeg på Thrive. Så det behøver vi ikke. Så trykker jeg igennem. Jeg vil gerne se, om det jeg har lavet, det er rigtigt. Så jeg sammenligner lige de 2 her. Så siger vi okay. Ser det her ud som det andet. Det gør det indtil videre. Perfekt. Jamen, det er sådan, jeg har klikket det. Så hvis du støder på andre af dine indlæg, hvor det er det samme, jamen, så kender du the drill. Jeg gør det på dem, det drejer sig om, som der er blevet listet.